Vi vil gerne snakke om faciliteret diffusion. Men før man kan snakke om det, er man nødt til at forstå, hvad diffusion er. Og diffusion, det er hvor molekyler de bevæger sig fra en højere koncentration til en lavere koncentration. I det her tilfælde, der skal molekylerne bevæge sig igennem cellemembranen. Men det er ikke alle molekyler, der kan det. Det er kun meget små molekyler og upolære molekyler. Som for eksempel ilt, der godt kan bevæge sig igennem uden. Men der er nogle molekyler, der ikke kan, som stadig skal ind i cellen. Og det er der faciliteret diffusion kommer ind i billedet. Jeps. Og faciliteret diffusion, det er en passiv diffusionsform, ved jeg ikke, man kan kalde det. Men det betyder simpelthen, at den går med koncentrationsgradienten. Altså fra høj til lav koncentration. Så det der sker, når de her polære stoffer, som ikke kan komme igennem den upolære cellemembran, jeg ved ikke, hvad jeg sagde. Ja, det er også lige meget. Men det der sker, det er, at de skal igennem. Og det kommer de via det her sådan transportmolekyle, eller protein er det jo faktisk. Og hver molekyle har sin egen sådan port. Ja. Og sådan på den her side, der ser man så, herover der ser man så en model af det, eller en figur af det, som egentlig viser det samme, som filmen gjorde.